Starter du også på skolen i morgen? Nej, vi begynder først næste uge. Hvorfor tager du på efterskole? Fordi jeg gider ikke gå i kommuneskolen mere. Når du tager afsted, vend dig ikke om. Der er ingen vej tilbage, hvorfra du kom. Alle deres remser, dem kan du udenad. Kender deres mistro og had. Og du som intet ved, og dog har fået lag. Du ved som nok det hele, det er dyrt betalt. Hvis der er en sandhed, skrevet sort på hvidt, er det den, at ingenting er det. Du er ikke alene, Er det efterskolen? Nej, det er ikke andelsmejeriet, det er efterskolen. Ja, det gør I nu. Ikke på cykler, hva'? Jo, jeg blev klogere. Hvad med jer? Vi skal til Fyn. Nå? Jeg har nogle venner derovre, som har købt en lille båd. Nå, det var der, hvor I var over. Ja, det er så det, jeg vil. Ja, hvad skal du komme nærmere? Må jeg lov at forestille, det er lærerne Jens Carstensen, fru Mortensen. Vi skal ikke forstyrre, det er åbenbart midt i en faglig samtale. Vi går videre. Ikke noget igen. Michael, hvad er det, du gør? Drengestreger. Så, du. Ved du godt, du må. Her bor så vores drenge. Det er tosengsværelser, de skal meget hyggeligt. Ja, det er så vores lille gymnastiksal. Hey, hør her. Hør lige efter. Der mangler stadig nogle weekendsedler. Husk, at sidste frist er i morgen formiddag. Så skal jeg meddele, at al undervisning er suspenderet i morgen fra kl. 12 og resten af dagen. På grund af et lærermøde. Jeg vidste, de ville blive ked af det. Og så er der en sag, som jeg bliver nødt til at drøfte med jer.
I dag har skolen gæster, folk fra kommunen, som kom for at få et indtryk af vores skole, og muligvis bevilge tilskud til en sportshal. Når skolen har gæster, er det af stor betydning, at man med stolthed kan vise skolen frem. Det troede jeg kun i dag, indtil vi kom til jeres værelser. Så skete der noget pinligt og flovt. Det drejer sig om udsmykningen på visse værelser. I hvert fald et værelse. Udsmykningen havde passet bedre på et bordel, end på en efterskole med vores anseelse. Der er lige ikke noget lige af, Bo. Jeg forlanger omgående det svineri pillet ned. Justusen er sikkert enig med mig i, at vi lukker fjernsynsstuen i aften, går roligt i seng og slukker lyset kl. 10. Velbekomme. Hey, kom her, hjælp. Mere rundt. Hilden så. Jeg er mig ikke rigtig kloge, ja. Det blæser hjernen totalt ud af det der simpelthen. Og hvad fanden, mand? Kan du måske skaffe noget hash? Lasse, gider så ikke at vise os en af dine frække? Ja, fedt, lad os se en af dine pornofilm. Nej, det var sindssygt. Tænk, hvis Josefaren stepper ind her. Han vil blive fuldkommen negativt ud. Ej, hvem fanden er bange for Josefar? Det er en hellig skid. Får vi sgu at se det. Jeg tror sgu, vi tager de rapportpiger og prøver op i røven på ham. Prøv lige at holde op, ikke? Fordi vi har faktisk problemer, de skal klare. Nej, ikke piger. Det er faktisk angående skovturen. Du har sgu da dit på det taget. Det er noget med noget vin. Hvordan får vi fat i det? Ej, I med jeres pissevin. Jeg har sgu da sagt, at vi skal skaffe noget vodka. Ved du hvad, den diskussion har vi taget, Ole. Og den er afsluttet. Du kunne bare lade være at tage med sig. Kim kunne låne nogle flasker af sin far. Ej, skal han så med? Det er sgu da ikke nogen børnehave. Kim er sgu da god nok. Han kan sgu da ikke gøre for, at han har sådan en gammel røv til far. Ad dit svin. Kim, hvad laver du? Skal det være forbudt at blive fælles morgenfød i folkeskolen? Det er spørgsmål. Slukker du køkkenet? Efter at forældre Må jeg? på deres børns skole. Sig mig, var det på Lars og Oles værelse, de billeder har? Ja, selvfølgelig var det Lars og Ole. Det er altid dem, der er ballade med. Det viser sig, at Ole er blevet, som han er. Med de forældre. Hans mor er hver også på tvivlsom vis. Hans far drikker. Er du glad for, at du har et godt hjem, min dreng? Ole er da smadret flink. Hør nu her, Kim. Jeg synes ikke, du skal omgås disse elever her på skolen så meget, som du gør. Hvad med at lege lidt mere med dine egne skolekammerater? De er fandme så røvkedelige. Kim, jeg vil ikke høre det sprog. Det lyder ikke pænt, Kim. Venstremanden Bertel Haarder siger, at vi får sovjetiske tilstande, hvis morgenfød. Må jeg godt se den film, der kommer i aften? Har du læst dine lektier? Ja, ja. Det kan da ikke være tale om, filmen er uegnet for børn. Borgerkrigen i Libanon har kostet mellem 20 og 25 milliarder i materielle. Godnat, Kim.